reklame for, hvordan denne smarte professor kan forvandle dig til lige hvad du vil. Jeg er Andy Wachowski. Kommer for at forvandle dig til med bussen. Jeg hedder også Andy Wachowski. Hvad er sjovt? Jeg vil gerne forvandles til en kat. Jamen lad os se, hvad maskinen kan fikse. Mathias, tryk på den røde knap. Okay, hallo. Så kan du gå ind, og så bliver du til pind. Jeg vil altså gerne blive en kæp. Bliver det nu? Ja, du bliver en kæp. Okay. Og så tør jeg godt her. Det er så flot. Hey, jeg tager ham ud, Hey! Nikolaj? Ja. Er det dig? Ja, det er mig. Jeg har fået en talepinde der. Lige så brudt, er du klar? Den ser slem ud. Nå. Kast ham væk. Må jeg holde den? Jeg vil tilbage til mennesker. Er det ikke dejligt? Han kommer tilbage som menneske. Hvis jeg kaster den igennem her, han kommer tilbage som menneske.